Skagen Food er jo en abonnementsordning, hvor vi sælger fisk rundt i hele landet. Vi sælger de her små flamingokasser, vi sætter foran hoveddøren, og man kan bestille en pakke til levering hver uge eller hver 14. dag. Udover fisken, som er frisk, dansk og uden ben, så sender vi selvfølgelig også opskrifter med, og de kommer også ud på mail 2 dage før, at kunderne de modtager vores pakke. Der er kun is. Ej, det tror jeg altså ikke. En af værdierne i vores koncept er jo at bringe så frisk fisk som muligt frem til forbrugeren. Så jo kortere vejen er, jo bedre er det. Og derfor ligger vi også her i Strandby, klods op af auktionshuset, hvor vi hver morgen kan gå ind og finde og håndplukke den bedste og friskeste fisk frem til vores kasser. Altså frisk fisk, det smager guddommeligt. Og derfor er det jo den rigtig store udfordring hver dag, at forbrugeren får lov at smage den rigtige, den ægte vare. Når klokken den ringer, så samles alle opkøbere, og så går jagten så ellers på fisken. Der er vi sådan set konkurrenter, alle os, der står derovre. Så er vi til daglig egentlig også er kollegaer. Så vi har fået bud på 48 kroner. Halv, 49, halv, 50, halv, 51, halv, 52, halv, 53, halv, 54, halv, 55, halv, 56, halv, 57, halv, 58, halv, 58, halv, 59, halv, 60, halv, 61, halv, 61,5 over 61,5, 61,5. Det er bog. Så gælder det om at finde den rigtige vare, og også til den rigtige pris. Men det vi især går efter, det er, at vi vil jo gerne have nogle dagfangede fisk. At de er helt friske fisk. Og der kan I se de her rødspætter, for eksempel, vi har købt her i dag. Det er sådan set et nemt produkt at købe i dag, fordi de er så kun 1 døgn gamle. Det ved vi, at det er kun fisk af 1 dag. Sådan en fisk her, den skal jo være så frisk, så den næsten spræller, og den er stiv. Den skal holde sig. Den må ikke sådan bare blade sammen eller sådan noget. Og den skal også være helt klar i øjnene, og røde gælder. Så er man sikker på, at det er en rigtig vare. Det startede med, at vi boede over i København, og at vi ikke syntes, at der var et stort nok udbud af frisk fisk. Og med udgangspunkt i det, og i en ønske om at prøve at gøre noget nyt, så flyttede vi til Nordjylland. Heroppe landes det meste af fisken nemlig. Så vi var klar, at vi skulle være tæt på råvaren, hvis vi skulle have succes. Så det gjorde vi, og derfor er vi her i dag. Så skal vi så transportere fisken hjem, og så går vi så i gang med at bearbejde den. Den skal flås, og den skal fileteres. Og så er der igen kontrol af varen, om den er, som den skal være. Jamen, jeg har skåret filet siden 82. Det, der kommer ind på, det er at have en møg skarp kniv. Det er sådan set det vigtigste redskab, der er. Jeg kunne ikke tænke mig andet. Det kunne jeg ikke. Jeg er selv 4. generation her i Strandby, og der har arbejdet med fisk, så det er blevet lidt af en livsstil. Men hver morgen, så er det en ny opgave, og så gå ud og finde det rigtige produkt. Det er en udfordring hver eneste morgen. Og det er også det, der gør erhvervet spændende. Hvad er det for nogle fisk, der typisk vil være i en pakke? Jamen, vi går efter dansk fisk primært. Langt hovedparten kommer herop fra landet her, hvor vi selv er i Strandby. Så her køber vi op i Skagen og Hirtshals, også en gang imellem med halvton, men vi foretrækker de mindre, hvor der er små kuttere, som kun er ude på dage, og hvorfra vi også kan få de her sporbarhed. Vi fortæller om alle tilgængelige data på fisken, oplyser vi videregiver vi til forbrugeren. Hvornår fisken fanget, hvad for et farvand har den gået i, hvornår den købt på auktionen, hvornår vi fileterede den. Alt sammen noget, som dokumenterer, at fisken vi leverer er frisk. Det har der ikke været tradition for før. Vi er faktisk en af de første, der prøver at gøre det. Der er heldigvis tiltag i branchen, fordi at det er ting, som er oppe i tiden. Folk vil gerne vide, hvad det er, de spiser. Så det bliver mere og mere efterspurgt, at man kan fortælle historien om det, man tilbyder forbrugeren. Så er det selvfølgelig pakket på sådan en måde, så det virker utrolig appetitligt. Vi laver fisken har vi fileteret, så den er uden ben. Vi har pakket den, så den ligger med en sugemåtte i bunden, som absorberer det her vand, der falder fra det her skælis, som ligger ovenpå. Når man åbner kassen, så lugter den af havvand og ikke af fisk, fordi fisken er frisk. Altså, jeg står og pakker fiskekasserne. Får det til at passe med det antal gram, der skal være i kasserne. Så er selvfølgelig også at holde øje med, hvis der er nogle fisk, der er
træls, eller noget, der skal kasseres og tage det fra. Og kontrollere fisken, at de er i orden og er, som de skal være. Det er herinde, hvor vi tager temperaturmåling af fisken, og vi pakker fisken op til den enkelte kunde, alt afhængig af, hvorfor en type kasser de har trængt abonnement på. Vi har først gået igennem et stort tjek over hos Tilfisk, og så når vi modtager det, så er det så også vores opgave at tjekke, at alting er i orden. Der kan være en smutter, og det bliver ist, og det bliver etiketteret, og der kommer opskrifter i. Og så ender det så ud i rummet her, hvor det bliver sat på pallerne. Og så i slædes og sørge for, at det hele det kører i et flow, og vi får kasserne på de rigtige ruter. Udviklingen har været positiv. Forbrugerne og kunderne har taget godt imod vores vision om at bringe frisk fisk frem til forbrugeren. Vi har i dag over 10.000 abonnenter, som får en pakke hver uge eller hver 14. dag. Vil det sige, at vi spiser nok fisk? Ifølge statistikkerne spiser danskerne generelt ikke den fisk, de skal. Men de seneste år har udviklingen været meget positiv, og folk er begyndt at spise mere fisk, end de gjorde tidligere. Den her sundhedsbølge, der har været over os, har helt klart givet genklang hos forbrugeren til, at de efterspørger mere fisk. Og du siger, at den bliver stillet uden for hoveddøren. Hvad nu, hvis det er højsommer? Jamen, vi har lige præcis designet den her kasse til, at den kan håndtere temperaturudsving. Så det er ikke noget problem. Man behøver ikke at være bekymret. Man skal ikke være hjemme, når vi kommer og sætter pakken. Vi sætter den efter anvisning fra kunden, eller hvis ikke vi får noget at vide, sætter vi den foran hoveddøren. Og det fungerer fint. Det, at fisken bliver bragt direkte til døren, tror det har nogen betydning for, om vi spiser mere fisk? Helt klart. I Danmark er vi jo per tradition ikke de store fiskespisere. Og det vil sige, at der er heller ikke det store udbud af fisk. Der er ikke så mange fiskebutikker tilbage, heller ikke så mange fiskebiler, der kommer. Så det der med tilgængelighed er en væsentlig parameter i vores koncept. Det er nemt. Du behøver ikke at spekulere på, hvad du skal tage aftensmad, når du kommer hjem den dag. Det er der hele foran døren, og du kan bare tage hjem og hygge med ungerne, i stedet for at skulle ud og handle i et supermarked. Spiser du selv fisk? Det gør jeg. Ja, mindst 2 gange om ugen. Også mine børn.